Jeg har fået en af verdens sureste drikke. Og en kanelbulledryk. Og cola, dadler og kirsebær. Det smager meget godt, men stikker. Okay, fra 1 til 10. 4,5. 4,5. Den har den sagt. Sing. Vand op. One eternity later. Vi fik den åbnet. Hvorfor? Det smager godt. Jeg ved ikke, hvad for en smag det er, men det smager godt. Det er i hvert fald en kinesersmag. Og jeg giver den 8 ud af 10. Så daler. Det smager sygt godt. 11 ud af 10.